Per Christian Madsen, vores direktør, sidder stadig og til frokost med vores meget interesserede majestæt. Hun taler ivrigt med inspektøren deroppe om sidste års fund, så vi bliver enige om, ja, nu gik jeg ned før desserten og starte eftermiddagens program op. Det er en bred palette af ting, I skal se og høre her i eftermiddag. Allerførst skal vi have noget musik. Jeg kommer tilbage til det om et øjeblik. Og så vil jeg hedder Mads Tjær Mikkelsen, jeg er sekretariatchef, har blandt andet ansvar for Danefæ-området. Fortæller noget omkring det generelle status på Danefæ. Og så vil der være noget fra vores tre forskellige samlinger, der fortæller om vores reviderede kriterier for, hvad der er Danefæ. Så skal jeg have noget kaffe og noget kage. Og til sidst på dagen er der tre workshops, hvor I har kunnet melde jer til i forvejen det, der interesserer jer mest om runer og tekstiler og andet godt. Men allerførst skal vi som sagt have en hymne til vikingerne. Og det er nogle finner, der har blevet så højstemte, da de fandt nogle fund, så de skrev en fin sang. Så vi ikke kom herop og fremføre den og præsentere jer selv. Hallo? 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 Der står en vikingehymne, og det er det, det er. Det var dejligt at finde vikingeskatten sammen med mit dejlige team Rainbow Power, men det var faktisk også voldsomt. Og det er en fundshistorie, vi her har skrevet. Den kom til mig på engelsk. Min mand har gjort den til dansk, fordi det er jo et dansk fund. Den handler om de tanker og følelser, der er røget igennem os. Og jeg er sikker på, at I alle sammen ved, hvad det er, vi taler om og synger om. Her kommer den. En hymne til vikingerne. Viking, hør os, viking, mand af gylden slæng. Så lille, som jeg står her på din mark. Gammel tid viste sig på ny.
bare trykke på mig. Ja. Det er Morten, der skal gå. Du skal ikke gøre noget. Okay, yes. Ja. Det er fint, han er der. Ja. Tusind tak til Team Rainbow Warriors. Vi tænkte, da vi fik et godt tilbud fra jer, det kunne vi ikke sige nej tak til, så vi skulle prøve noget nyt med sang og musik på årets Danefæ i dag. Nu må vi se, hvad der sker næste år, om der er nogen, der bliver inspireret af det. Og så er der nogen, der sidder og siger, at de gerne vil næste år. Ja. Det var sådan en relativt afdæmpet genre, den her, men nu kan aldrig vide, om der er nogen, der er ude i heavy rock og den slags. Vi venter i spænding. Ja. Nu, som sagt, vil jeg fortælle lidt generelt om status på Danefæ-området. Og bare for at lige sige det til en start til dem, der ikke har mødt mig sidste år eller året før det. Jeg hedder Mads Jær Mikkelsen, og jeg er sekretariatschef i forskning og formidling på Nationalmuseet, og jeg har blandt andet ansvar for vores Danefæ-sekretariat, som er dem, der modtager alt Danefæet fra lokalmuseerne, og også nogle gange for jer. Og så er dem, der sender brevene til jer. Og så har jeg ansvaret for, sammen med de tre andre chefer, der har prøvet med Danefæ-området, at koordinere opgaverne og prøve at nå så meget som muligt på bedst mulig vis med de ressourcer, vi har. Ja, og det er jo en kæmpe succes, det her område. Det har Per Christian Madsen allerede nævnt. Det kommer rigtig meget ind, og jeg vil komme tilbage på, hvor meget det er, det drejer sig om lidt senere. Hendes Majestæt har sagt det, vores direktør har sagt det, at I bidrager som amatørarkæologer. Jeg synes næsten nogle gange, man skal stryge ordet amatør. Det kan godt være, at nogle af de professionelle arkæologer ikke er helt enige i det, men I gør det rigtig flot, for I bidrager meget markant til ny viden. I bidrager også faktisk så meget, så jeg tror, at den forskning der, og formidlingen, der følger kølvandet på det her, den halter bagud, for der kommer simpelthen så meget ind. Men det må vi se at komme efter. Og det er jo noget, alle bør værdsætte, også de mange gæster, der går her udenfor i dag og ser museet, og forhåbentlig kommer og ser Danefæ-udstillingen i det kommende år. Men jeg skal da ikke lægge skjul på, at de rigtig mange genstande, vi får ind, og lokalmuseerne får ind, de lægger sidste års sager et stort pres. Det stregede vi ud og satte massivt pres på os og hvad hedder det nu, lokalmuseerne. Og det er ikke nogen klagesang. Vi piver ikke over det, men bare konstatere, sådan det er, for det får også nogle konsekvenser, selvom der bliver knoklet i alle led herinde. En del af jer, mange af jer, ved måske godt, hvordan vi har organiseret arbejdet her på museet, når vi får genstandene fra lokalmuseerne, men jeg vil lige sige det igen, gentage til fremme forståelsen, og nogen har måske ikke hørt det før. Altså, Danefæ-sekretariatet, som jeg sagde før, de modtager alle de mange fund, I og jeres kollegaer fra hele landet finder. Og så udsender de brevene med større og mindre beløb til jer, når der er tale om Danefæ, hvor I får en godtgørelse. Vurderingen af, om det er Danefæ, og hvad det er for en type, og de beskrivelser, der bliver lavet, I også får i brevene af det, og ikke frem for alt, hvor meget godtgørelse I skal have, det foregår i den enhed, der hedder Danmarks og Middelhavslandenes oldtid. Det er der, blandt andet, hvor Peter Vang Petersen kommer fra, som tager sig oldtiden til stykke op i vikingetiden. Og så er der en lidt flydende grænse i vikingetiden, hvor middelalder og renaissance tager over og ser på middelalder og renaissancegenstandene. Og i den enhed ligger så også numismatikken, altså herunder Jens Christian Mosgaard, som ser på de mange mønter. Og en del af det, vi får ind af Danefæ-genstanden, er så konserveringskrævende, så allerede et øjeblik, vi får det ind, der bliver vi nødt til at sende ud til vores konserveringsafdeling i Brede, eller bevarings- og naturvidenskabsafdeling, som blandt andet tager sig af at konservere det, afrense det, for eksempel mønter, så man kan foretage en ordentlig supervurdering af, hvad det er for en mønt, og andet kan vi vurdere umiddelbart, og så kommer det ud til Brede bagefter, enten for at blive lagt på magasin, hvis det ikke skal udstilles eller forskes i, eller for, der kan være nogle ting, som skal konserveres lidt, men ikke var akut troende i starten. Det er rigtig mange mennesker, der er med til det her. Medarbejdere på Nationalmuseet, herinde i Prinsens Palæ, og frem for alt ude i bevaringsafdelingen Brede. Jeg har ikke talt på, hvor mange der er, men jeg tror, det er 20 plus i antal. Der er også nogle af dem, der laver noget andet end Danefæ. Men for at vi taler et nogenlunde fælles sprog på det her område, og
kan lytte til, hvad problemer kollegaer støder på, så mødes vi cirka en gang om måneden i en Danefag-gruppe, hvor vi har forskellige emner på dagsordenen, ud over vi har nogle standardemner med, hvad har vi, der skal prioriteres til konservering, så drøfter vi store og små ting, som for eksempel, hvordan håndterer vi detektortræffund smartere og hurtigere, hvordan kan vi gøre vores processer bedre og mere effektive herinde, og meget andet. Så det er sådan et koordineringsforum, hvor vi også sørger for, at folk, der ellers normalt sidder hver for sig og har med hver deres samling at gøre, taler sammen og hører tit, handler det om nogle af de samme ting, uanset om det er ting for oldtiden, eller det er en mønt. Vi prøver at koordinere tingene. Og det vigtigste tal her står nederst til højre, eller hen til højre forneden. Årets tal, 17.055. Wow. Jeg kom tilbage i mandags, jeg har haft noget orlov, blevet far for tredje gang, det var dejligt. Så fik jeg lige den her. Og jeg må indrømme, og I må ikke misforstå mig, det var sgu lidt en mavepuster at få den mandag formiddag. Det er jo super godt, og tak for det, I gør det rigtig, rigtig godt. Men det er safthusen, hvor mange genstande vi får ind. I kan jo se tallene. Nu har vi taget 12 tallene ud i år. Vi har 4 tal år mere om året, men altså det er jo gået, det er jo en rundt regnet, godt og vel en tredobling siden 2013, siger min hovedregning mig. Altså 17.055 genstande. Og det er jo alt fra, jeg ved ikke om der er kranie med i år, eller guldkors, og det kan også være dragtspænder osv. Det er helt unikke ting, som der ikke er set før, og det kan være ting, som der er mange af, men som er alligevel interessante. Og fordelt på 2.047 fund. Det vi kan se, som der trods alt gør os, jeg vil ikke sige glade, men der, vi kan se, at den der faktor med, når man har et antal fund, hvor mange genstande bliver det så til, det er en 6-8 genstand, der går per fund, den ændrer sig sådan set ikke. Det kan vi vide, og der er lidt forskel mellem samlingerne, men det passer meget godt, hvordan de sagerne er udviklet sig og genstande udviklet sig, men det er en virkelig stor stigning. Jeg vil komme tilbage til senere, hvad det betyder for, hvor lang tid vi er om at afgøre sagerne. I ved godt, vi er langt om det forvejen. Det er en offentlig hemmelighed. Det har jeg og vi aldrig lagt skjul på. Men vi har nået at tale meget kort om, hvorfor er det, at det er gået fra de der 9, knap 10.000 sidste år og til 17.000, knap 10.000 i 15 til 17.000 i 16. Og udover jeres flid, og der er flere af jeres kollegaer formentlig ude i landet, som ikke er med i dag, men der kommer flere af dem. Det spreder sig som ringe i vandet, den interesse, og bedre detektorer. Så tror jeg faktisk også, at der kan være noget af det kan forklares af, at vi har en årlig karavane, som vi kalder det, hvor vi henter, det er en service, hvor vi henter danefæggenstande på lokalmuseerne. Og den i 15, der hentede vi det i juni måned. Og der fik vi så at vide fra mange lokalmuseerne, det ville faktisk passe bedre. Så vi kom i eftersommeren, fordi mange af dem var ude i marken og grave, og sikkert grave videre på noget af det, I allerede har fundet. Så de sagde, at I ikke komme i sensommeren og efteråret. Så her i 16 har vi først hentet det mellem slut september, og ind det sidste faktisk først i december. Så vi vælger at tro, at udover jeres flid er det bedre detektorer, så handler en del af det her også om, at vi har så samlet op på 15-16 måneder danefag, og ikke kun cirka 12 måneder, som vi gjorde fra 14 til 15. Men det er stadig en stor stigning. Det er det bestemt. Det næste, jeg lige vil sige lidt om, det er, hvor meget vi så udbetalt. Og der kan man sige, hvis man ser på 15 til 16, jamen så er der umiddelbart et fald i det. Og det er ikke, fordi vi er blevet mere fedtet herinde. Det må I altså endelig ikke tro. Vi og dem, der ved noget om, hvad der er danefag, hvor meget det er, og frem for alt vores direktør, som tager sig af de store sager, dem, der er over 10.000 kroner, vi er ikke blevet mere fedtet. Der er ikke kommet noget på vandrørene fra kirke- og kulturministeren, eller regeringen, eller Folketinget, eller Finansministeriet, eller vores eget ministerium om, nu må I ikke betale så mange danefaggodtgørelser. Det er ikke det, der ligger bag. Igen, vi har ikke analyseret til bund, så vi vil også koncentrere os om at behandle sagerne frem for at analysere alt for meget på det her, men hvis jeg skulle give et par årsager, så tror jeg, det er, at ja, der har været rigtig flotte fund i 16 også, og så givet nogle store godtgørelser, men der var også virkelig nogle kioskbasker i 15, og nogle af dem har der også været i pressen, efter der blev søgt aktindsigt. Der var en stor møntskat, som jeg fra Stege på Møn, som jeg mener gav over 1 million kroner, er det ikke rigtigt? 1,1, jeps, Henrik kan huske det. Og der var nogle andre fund, som var virkelig store, som trak beløbet op. Så selvom jeg ved allerede nu, at vi har nået mindst det samme antal sager i 16, og nok også lidt flere, end vi nåede i 15, så har simpelthen ikke været så mange af de, der sådan kom helt op. Selvom det også har været flot fund i 16.
Men det er stadig et stort beløb, og det kommer ikke til at falde i de kommende år. Det vil jeg næsten regne med, at det gør. Så det er mange sager og mange kroner. Og det udfordrer os rigtig meget. Det har jeg også sagt i årene før. Og hvad gør man så? Jamen, vi skatteborgerne, det er jo jer og os selv. Vi kan jo ikke bare bevilge flere penge til Nationalmuseet eller andre statsinstitutioner, når der er flere med arbejde. Så vi må prøve at se, kan vi gøre det smartere. Det har vi gjort. Og det vi snakker med lokalmuseerne om. De oplever det også. I har hørt det sikkert, dem I normalt arbejder sammen med, at de nogle gange måske siger tusind tak, og så ser de lidt trætte ud også, når I kommer med noget. Så vi er under et massivt pres hele vejen rundt. Vi har opprioriteret indsatsen. Ikke helt så meget, som vi ønsker. Det vil jeg komme tilbage til. Men vi får også nogle faldende bevillinger. Men nu vil vi få lov at indføre entré, og det og nogle andre ting gør måske, at vi har lidt ekstra flødeskum at give ud af de kommende år. Ikke mindst til Danefærområdet, som er meget højt prioriteret herinde. Og vi er åbne om de problemer og udfordringer, vi har. Jeg gider ikke stå og lyve for, eller sige halvdelen af sandheden. Siger det hele. Det har I indtil nu sat pris på. Det fortsætter vi med. Vi har gjort det, som man jo typisk gør, når man ser, hvad gør vi, når vi får rigtig mange opgaver, og vi ikke har folk nok. Vi har haft en klog konsulent til at se på, hvordan kunne vi løse nogle flere sager med de samme hænder. Men det er også stået ufravigeligt klart, lige fra vi satte den proces i gang med at se på vores måde at behandle sagerne på, at vi kan ikke gå på kompromis med kvaliteten. Der skal være en grundig og en faglig, saglig vurdering af alle genstande. Vi kan ikke, som jeg tror, man gør i sygedagpengesager og andre sager i andre offentlige myndigheder, tage hver tiende ud til kontrol. Vi kan ikke bare sige, at vi tager hver tiende dagen for en sag. Nu så lægger vi alle fibulæren i en bunker, og så lukker vi øjnene og hiver en op og siger, at den koster 100 kroner, så får alle de andre 10 også 100 kroner. Den går ikke grænbær. Så på den måde, der er det ikke noget dårligt om tandpastafabrikker eller andet, men det kan vi ikke. Det er ikke et ens produkt. Det ved I selv. Der er altid noget særligt ved den. Så der skal bruges nogle hænder og noget manpower på det. Det vi så kan gøre, det er, fordi sagsmængden er fundet stedet så meget, og der er trods alt sags- eller genstandstyper, som bliver mere normale, eller genstandstyper, der bliver fundet rigtig mange af bestemte typer i landet, så er danefæbegrebet dynamisk. Der er noget, der ikke er danefæ mere i dag, som var det 5 eller 10 år siden, og der er også ting, som måske er danefæ, hvis det bliver fundet. Nu siger jeg bare et helt fiktivt hjem i stedet på Sjælland, men ikke er det, hvis det bliver fundet et sted i Jylland, hvor der er fundet rigtig meget andet. Det er et dynamisk begreb. Det kan vi vurdere. Og det har vi så også gjort, og i foråret 16, der offentliggjorde vi nogle nye kriterier på vores hjemmeside. Og jeg tror også, de har været delt ud på Facebook og andre steder omkring, hvad der nu var danefæb. Noget var ændret, andet var ikke ændret. Og det er det, som gode kollegaer her, hvis ellers majestætens spørgelyst ikke er meget stor, så kommer de tilbage lidt senere og fortæller omkring de nye danefæb-kriterier, de tre forskellige samlinger. Og det talte vi med lokalmuseerne om i juni, og i dag hører I yderligere om det. Vi har også, og det er der sikkert nogle af jer, der har fået breve om, tidligere har der været en forskellig praksis for det, der hedder omhu på museet. Nogle enheder gav omhu og godtgørelsen, altså det, at man har passet godt på at indmålt GPS-koordinater og andet, gjort det omhyggeligt for genstanden, det gav vi som en integreret del af godtgørelsen, og andre samlinger gav det som et ekstra beløb, man kunne få. Det har vi lagt sammen nu, så det er et samlet beløb, hvor omhu, hvis der er udvist omhu, og det er der rigtig meget, rigtig ofte, så er det inkluderet i godtgørelsen, og det fremgår også af brevet. Men det er også sådan, hvis der ikke er udvist omhu, altså at man har begyndt at krasse i mønterne med en stålbørste, og det er der selvfølgelig ingen af jer, du kan finde på, eller gøre andre sjove ting, afstøbe ting osv., så vi finder ud af det, så vil godtgørelsen være mindre. Og det har jeg også aldrig hørt om nogle sager, hvor man har trukket fra i godtgørelsen. Fordi det er noget, og der er I også ambassadør for det, fordi I gør det selvfølgelig godt alle sammen, og gå ud og sige miljøet, pas nu godt på tingene. Og man skal jo ikke passe på det, fordi man så får 500 kroner og 1000 kroner mindre, hvis man ikke gør det. Man skal gøre det, fordi man holder af det, fordi I bidrager til vores kulturarv. Men vi vil også gerne lide, at der er den der økonomiske gulerod eller pisk. Ja, og hvad er så status? Hvor lang tid er vi om det? Når vi sætter gang i en sag herinde i øjeblikket, den bliver registreret, så får I en mail ud, hvor der står, så vidt jeg husker, at den er over 2 år. Og den er reelt over 2,5 år. Og det var den i senere efterår, der kiggede vi på, hvornår gik de der breve typisk afsted, hvor gamle var sagerne. Det var godt og vel 2,5 år, de var om det. Nogle er noget hurtigere, er noget med nogle kviksager, det kommer jeg tilbage til, og nogle er
langsommere. Det kan være store komplekse fund. Men det er det. Men, og der er et kæmpe men, fordi reelt er sagsbehandlingstiden længere. Vi har en stor pukkel bygget op foran os. I kan se, hvis de her sager, der var 2,5 år gamle i efteråret 16, så er det jo fra 13-14 stykker, så er det jo væltet ind med danefag siden da. Så vi har en kæmpe pukkel, og vi ikke forøget vores bemanding lige så meget. Vi har simpelthen ikke det er kommet som en overraskelse herinde. Det er ikke, vi har sovet i timen, men det er et overraskelse, der er kommet så meget ind. Så der er en lang sagsbehandlingstid. Jeg vil prøve at komme tilbage på, ikke hvor langt den er, men hvad vi gør for at håndtere det lidt senere. Det vi dog har gjort, det er, at vi tænker på et tidspunkt, som led i det at løse sagerne smartere og med nogle færre hænder for nogle type sager, så vedkommende. Så selvom vi ikke er en myndighed, hvor det er papirsager, og det er genstande, så er der jo trods alt nogle fund, som der er ret kendte, og der er måske ikke så mange genstande i enkelte fund, og dem har vi lavet en kviksagsordning og ansat en museumsinspektør til det, som er Marie Topstrup Laversen, der står der. Nogle af jer har måske set et billede af hende i Fund og Fortid. Jeg tror, der var en artikel her for nylig, hvor vi fortalte om det. Og det er indtil videre kun Marie, håber det kan blive flere, som tager sig af sager på oldtiden og middelalderens område, hvor vi altså startede med 15 sagerne, for mange af 14 sagerne var også allerede fordelt ud til enhederne, og har gået dem igennem, og der skulle gerne være, jeg ved ikke, der er nogen her, men så er der i hvert fald andre, der er begyndt at få sager, der kun er fra 2015, man har fået dagen for et godt gørelse. Typisk de lidt mindre sager. De vores mere erfarne inspektører og forskere, de taler så med Marie en gang, men lige at tjekke sagerne igennem, om de er enige i det, Marie har dømt som. Og det er de meget tilfredse med, ikke? De tror, du har en høj hitrate, ikke, på at ramme rigtigt på kroner og øre, ikke? Og så er det vi kalder de mere komplekse sager. Det er altså, jeg vil ikke sige kraniet og andet med og det syge guldringe, men det er altså, det er også sager mellem dem, og de helt simple. De går så ud til inspektørerne på den måde, vi hidtil har gjort det på. Jeg håber på at udvide kviksagerne og få nogle flere arbejdskraft til det. Det er den måde, vi gør det på, blandt andet. Og så har vi lokalmuseerne er, tror jeg også, jeg har ikke hørt de sidste tider for alt det, vi har fået ind i efteråret, men det skulle gerne være sådan, at de bliver bedre til at sortere det, så vi simpelthen får færre genstande ind, som allerede, vi ved ikke er danefæge, fordi vi har fortalt på forhånd, hvad er kriterierne, og vi har haft nogle møder med lokalmuseerne over i Kongernes Jelling et par gange og fortalt dem om, hvad der er danefæge. De er jo rigtig dygtige, mange af vores kollegaer derude ved det godt, men der har vi simpelthen gået det igennem sammen. Og det er også sagt til dem, send endelig fotos ind, før hvis I er i tvivl, så er det bedre at sende foto ind, og så kan vi sige ja, nej, så de ikke behøver at sende noget ind, hvor vi på forhånd kan sige, det er helt sikkert ikke danefæge. Altså, det er ikke jer, men lokalmuseerne kan sende fotos. Og så er det simpelthen, at vi har sagt til dem, husk nu at ringe, vi rådgiver gerne. Det har de gjort mange af dem, men nogen vidste ikke, om de måtte, og om vi havde for travlt til dem. Ring heller, fordi vores erfaring er, jo mere de ringer og spørger os lokalmuseerne, så kan vi også få forklaret nogle ting, som ellers kan give besvær senere. Så det er alt det, vi har gjort. Men det er ikke nok. Hvad vil vi gøre? Vores direktør og vores direktion har sagt meget klart, at der skal bruges mere ressourcer og yderligere personale i 2017. Hvor meget? Det må vi se. Det er blandt andet noget, som tre andre chefkolleger og jeg skal lave et oplæg om, som ganske snart vil tilgå vores direktion, og så kan de se på pengekassen og eventuelt andre behov og vurdere, hvor meget vi kan få. Men danefag er blandt det allermest prioriterede. Også fordi det er noget, vi har målt på i en kontrakt, vi har med kulturministeren. At vi kan få behandlet det uden at tage alt for lang tid. Så vi håber meget, at der kan komme, jeg vil ikke sige flere, Marie er rigtig dygtig og sød, det er ikke det, men flere andre museumsinspektører og også nogle danefagsekretærer med og konservatorer, for det er jo alle led rundt på museet, så vi kan få noget mere for hænderne. Og alt det her, I sidder og tænker, nu sagde han 2,5 år før, og der står 2 år, så vidt jeg husker i standardmeldingen. Hvor lang er sagsbehandlingstiden så? Og jeg talte lige igennem med en kollega tidligere på ugen, og jeg talte også med Per, vores direktør, om det. Og det kan jeg ikke svare på stående fod. Det eneste, jeg kan sige, er, at vi gør vores bedste. Men der er 3 ting, der afgør, hvor langt den er, og hvor langt den bliver fremadrettet. Og vi skal selvfølgelig nok kommunikere det så godt, vi kan til jer og alle mulige andre. Men det er de mange fund, vi allerede har fået. Vi har en ganske stor pukkel liggende herinde. Jeg kan ikke huske antallet lige nu. Jeg har tallene på det. Så er det så, hvad sker der fremadrettet? Kommer der 20.000 fund næste år? Eller var en del af forklaringen på, at vi gik fra 10.000 til 17.000, men nu er samlet op på 15 måneder, ikke kun 12 måneder, så bliver det på 17.000.
Og så er det selvfølgelig, hvor meget tid kan vi sætte af til det, og hvor meget kan lokalmuseerne sætte af til det. Fordi sagsbehandlingstiden for jer, eller den tid, det tager, det er jo ikke bare den tid, vi bruger, det er også den tid, at lokalmuseerne har tingene liggende, inden de sender dem herind. Der kan også være andre faktorer, vi ikke lige kan se, men vi mener, at det er de ting, der det sammen gør, at der på en eller anden måde kan koge sammen til, hvor lang tid det tager. Og vi har jo rigtig dårlig samvittighed, og vi er rigtig ked af, at det er elendig borgerbetjening at bruge så lang tid på tingene. Det er det da. Og I har været rigtig tålmodige indtil nu, og jeg håber også, at I er det fremadrettet, fordi ikke for at være spydige, men I får brug for det næsten uanset, hvad vi gør. For jeg tror, de tal, jeg får på mandag, når vi skal se og regne på, hvor mange skal vi sætte til det her, hvis vi bare skal holde sagsbehandlingstiden stangen, de er høje. Men vi gør vores bedste, kan jeg love for, at der bliver knoklet. Så vi vil effektivisere, vi vil opprioritere, men vi skal også løfte en masse andre opgaver her på museet. Rigtig meget andet. Vi dækker jo også etnografi og militærhistorie og landbrugskultur og 117 andre ting, som vi skal løse. Og de ting kræver også, at vi afsætter ressourcer og personale til det. Og alle medarbejderne her, og jeg ved også på lokalmuseerne, arbejder virkelig hårdt og målrettet på det her. Så de skal bare have ros. Altså, jeg håber også, at jeg hører ikke så tit, at der er nogen af jer, der er meget sure, hvis jeg ringer eller skriver til dem, men gerne rosen. Jeg tror, at det bliver de i hvert fald ikke langsommere af lige for at vide. Jeg vil i hvert fald gerne sige, at de gør det super godt i alle led rundt omkring her. Og så en ting, for jeg kan godt forstå, når man har haft nogle ting undervejs i proces lang tid, at man siger, hvor lang er min sag egentlig? Jeg skriver lige til danfægerne, fægesekretæren eller andre nogen. Og der må jeg bare sige til jer, det er fuldt legitimt at spørge, men jeg vil faktisk helst have det værd at gøre det, fordi stol på, at vi gør det godt muligt, bedst muligt. Hvis vi skal til at finde ud af, hvor lang sagerne er, så tager det faktisk tid. Vi har ikke sådan et, måske burde vi have det, men vi har ikke sådan et, hvor er min container henne på verdenshavene, som Mærsk har, eller nu har jeg bestilt en pakke hos elektronikgiganten, eller hvad det er. Sådan et system har vi ikke, og det kan vi ligger heller ikke lige kort, når vi får det, fordi nogle af de systemer, vi har, er bundet op på alle de andre museer, Stort og Kulturstyrelsen, så vi bestemmer ikke selv, hvad det er, og hvad de skal kunne. Så det kan vi ikke, så det kræver simpelthen manpower at slå op i et system, og nogle gange ringe og sige, hvor langt er den i bunkerne hos jer i en enhed. Så jeg forstår godt, I er utålmodige, og I burde have skulle give information, men det kan vi ikke. Så hvis I vil sprede det budskab, også selvom I ikke er enige i det, så helst lad være at spørge alt for meget. Jeg ved godt, det er træls. Men fortsæt derude, gør det godt. Ud med detektorerne. Jeg håber ikke, de bliver alt for effektive, alt for hurtigt, men så kan I kigge i flere pløjelag ned. Men det gør jeg selvfølgelig. Jeg håber det selvfølgelig. Det er vores hovedpine, at vi skal nok få løst. Så ja. Men sidst, men ikke mindst, så hvis I ikke allerede har nået at se udstillingen, gå ned og se den, og så give den gode ord med på vejen, for det er jo det fantastisk flotte kulturhistoriske viden, vi får ind, som I og vi og hele befolkningen og alle turisterne jo gerne skulle strømme for at se. Ja. Så skal I spørge. Jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har brugt, eller hvor lidt tid jeg har brugt. Stort og småt. Vi har et par mikrofonholdere. Dækker du fronten, Annie? Hvordan det var? Har jeg også, at du drikker fronten? Ja, det er fint. Det er fint, ja. Jeg må spørge på klokken en, måske. Jeg skal Jeg hedder Hans Henrik Hansen. Jeg vil bare høre det. Kviksagerne, du snakker om. Hvor langt var det, I var nået med dem? Altså, vi startede ved 2015, fordi i 2014 havde vi allerede sat en masse af sagerne ud til ud til fagenhederne. Og Marie, du kan næsten bedre sige til mig, hvor langt vi er kommet. Vil du lige op og tale her? Eller? Vi er kommet dertil, at 2015 er stort set afsluttet for kviksager. Der ligger nogen nu, som skal behandles. Men der går ikke lang tid, så kommer de sidste også ud fra 2015. Ja. Så det er... Og hvad er det nu? Du må lige... har vi fundet, er det cirka 25% af de sager, vi får ind i 2015, der blev kviksager? Eller meget var det, der svingede lidt? Dengang vi talte op, så var det cirka en femtedel af sagerne. 20%? Ja. Og det er klart, at vi har også haft en proces undervejs, hvor Marie i samarbejde med enhederne har skulle vurdere, hvor højt kan vi sætte overliggeren på, hvordan kviksager, eller hvor lavt skal vi sætte den. Ikke? Så det har også været en læreproces, ud over for det til at køre. Ja. Så vi er næsten vi er færdige med 15, stort set. Ja, stort set. Ja. Jeg vil godt lige sige, nu siger I 15, vil det så sige, det er fra 14 og 13, og det er altså tilbage, det er taget. Nej, det har vi indtil videre. Vi skulle beslutte os for at starte et sted, også sådan, så det blev, vi kunne stå på mål i forhold til det, der hedder forvaltningsloven, du ved, sådan, at vi behandler folk ens. Og der vurderede vi, sådan nogle af vores jurister, at så var det bedst ikke at begynde at tage nogle af 14-sagerne, for så ville det være nogle 14-sagerne, som allerede var kørt i det sædvanlige
noget langsommere spor, og andre vil blive kviks. Så jeg sagde, så tager vi det for 15 der først. Og når vi nu er færdige med 15, så vurderer vi, så vil jeg tro, men det vil jeg ikke hænges op på, jeg tror, vi går i gang med 16, og, ja. vi ikke går baglæns til 14. Ej. Så vil alt det gamle køre tilbage færdigt i det gamle noget langsommere spor. Ja, vi går i gang med 16. Ja, går i gang med 16. Var det? Ja. Ja, det er Arne fra Herreslev. Undskyld. Arne fra Herreslev. Ja. Der har været noget snak på Facebook om nogle genstande, der kom tilbage fra Danefø-vurderingen, som stadigvæk havde, når man så på dem, en kulturhistorisk værdi, som blev returneret til finnerne, frem for at museerne beholdt dem, hvor der måske også ligesom fremgik, at det egentlig var Nationalmuseet, der havde ligesom skrevet, at det var leveret til, at det skulle leveres tilbage til finnerne, hvor der måske var lidt fornemmelse af, at det var måske ikke helt rimeligt, at nogle bestemte genstande kom helt tilbage til finnerne, i stedet for at blive på museet. Ja. Altså, det er sådan, at vi i adskillige år, og jeg tror, alle lokalmuseer, der bruger det, har en blanket, som I eller jeres kollegaer skriver under på, når I afleverer fundene, om museet kan beholde dem, der måtte vise sig til sin tid, ikke at være Danefæ. Det er frivilligt, om I skriver under på de blanketter. Jeg mener, at alle lokalmuseerne bruger dem. Det er en ting. Der er så også forskel på lokalmuseerne, om de reelt ønsker at beholde de ting, for så skal de jo bevare dem og passe godt på dem, det er der ikke er danefag, eller de ikke ønsker at beholde dem. Så i Haderslev og Museum Sønderjylland, som det så må være, det er det ikke, nej. Men der kan det jo være, at der ikke har en finder, der ikke har skrevet under på den blanket, og museet øvrigt ikke har ønsket at overtale vedkommende til at beholde genstande, og ikke er interesseret i at beholde genstande på museet. Men der er mange museer, der får skrevet de blanketter under, og så beholder de alt det, der ligger danefag også, fordi det tegner et billede af kulturhistorien også, samlet set, alt hvad der bliver fundet. Var det svar på de spørgsmål? Godt. Ja. Ja, så er der lige lidt tid tilbage, tror jeg, til et enkelt, måske to. Ja. Du sagde før, at danefag-begrebet var dynamisk. Det vil sige, at når jeg får nogle næfil tilbage, fordi de ikke er danefag her, hvor jeg bor, så kan jeg sende mål til Sønderjylland, hvor de ikke finder så mange, så de finder der over, så vil de sende dem ind og få. Det er det farlige, der er danefag i situationen ud i omløb, som er fundet og sendt tilbage igen. Jeg synes, man simpelthen skulle lave en regel om, at der kun er en vej. Ja, men det vil... Nu er jeg ikke selv arkeolog, men det vil faktisk, det har jeg fået videre mange gange af mine dygtige kollegaer hen, det vil faktisk være forkert. Og vi satser os selvfølgelig på, at der ikke sker sådan, så sender man tingene øst eller vest, fordi nu, hvis det nu er danefag mod øst og ikke mod vest, og vice versa. Det satser vi på, at det ikke sker, og det er vi også ganske skarpe til, og lokalmuseerne er også ganske skarpe til at finde ud af det. Og det er simpelthen fordi, at det vil give et skævt billede, hvis der bliver fundet rigtig meget i et bestemt område, og bliver ved med at finde rigtig meget, så bliver ved med at kalde det for danefag. Så vil vi også måske ende med, jeg ved ikke at få flere genstande, men der bliver endnu mere, der bliver danefag, som reelt ikke er interessant mere, fordi man har fundet meget af det. Og det er klart, det rummer den fare, du siger der. Og det kan også være svært at forstå. Og der er også et tidsperspektiv i det, fordi nu ligger tingene jo hen et stykke tid, og så kan man blive klogere undervejs, og så troede man det. Lokalmuseet troede, det var danefag, der blev sendt ind, og så er der blevet fundet en masse andet i mellemtiden, som var før i køen. Det samme sted måske, ikke? Så jeg er med på det. Vi er med på det, men det er vores bedste måde at gøre det på, at sige, at det bevæger sig altså hen over tid. Hvad er det egentlig, det er? Hvad? Jeg siger, at man destruerer det. Efter at registrere det. Ja, det er vi ikke enige i. Så tiden løber. Er der et enkelt kort spørgsmål til? Nej. Godt, tak for det. Så vil jeg overlade ordet til Jens Christian Mosgaard igen, som var også formiddags, og han så fortæller omkring på Kongelige Mønter Medaljesamling, hvad er det så, de nye danefag-kvarter har betydet der? Okay, det går nok. Ja, det bliver det jo i hvert fald nødt til. Det ser flot ud. Der er du. Ja. Ja, men jeg skal så fortælle lidt om de nye kriterier for danefæ. Så hvad det har med møntsamling at gøre. I ved, der har været en proces herinde, hvor vi har justeret lidt på, hvad der er danefæ. Der er det jo så sådan, at
Der er intet nyt fra møntsamlingen. Alt er, som det plejer. Jeg går ned og sætter mig igen. Nej, det gør jeg ikke. Nu har jeg fået taletid, så skal jeg sandelig også bruge den. Så jeg benytter lejligheden til at give en gennemgang og en sådan en ny forklaring på, hvad der er vores kriterier. Alt er ved det gamle. Ja. Yeah. Nu har vi lidt, det er allerede lidt halvgammel statistik det her. KMMS, det er den kongelige mønt- og medaljesamling, det er der, hvor jeg arbejder. I kan jo se, at vi ikke er den mindste spiller på Danefæ-området. Det er faktisk os, der har rigtig, rigtig, rigtig mange af de genstande, der bliver erklæret for Danefæ. Jeg er fra Jylland, jeg ved ikke, om I kan høre det på accenten, men det er jeg altså. Og derover kan vi godt lide en fyr, der hedder Niels Hausgaard. Og han har engang på Vendelbo Mål sagt, for de fleste har jo magten, og det er så nemt. Og jeg ved ikke, om Niels Hausgaard, altså nu skal vi ikke læse resten af teksten, vel, men hvis man virkelig læser den, er jeg ikke helt sikker på, at han synes, at det var rigtigt, at det skulle være sådan. Det synes jeg egentlig, at det burde være. Når man kigger på tallene her, at det skulle være sådan, at de fleste var dem, der har jo magten. Men sådan er det måske heller ikke helt. Nå, vi starter med museumsloven. Det er jo den, der er udgangspunktet for, hvad der er danefæ, og hvad vi, hvad vi tager som danefæ. Og der står genstanden fra fortiden herunder mønter, der er fundet i Danmark, og hvortil ingen kan godt gøre sin ret som ejer af danefæ, som frem de er forarbejdet af værdifuldt materiale, eller har særlig kulturhistorisk værdi. Og I lægger mærke til her, at der står mønter, som faktisk eksplicit nævnt, den eneste kategori, der er eksplicit nævnt, som er danefæ, sådan nogenlunde uden videre. Når man så ser på, hvad det er, som vi så sådan rent faktisk tager som danefæ, så skal man jo kigge i vores udmærkede danefæ-brosyre, som man kan se på internettet. Den kender I alle sammen. Den var tidligere i en trykt form, men nu har vi jo lavet lidt om på kriterierne, så vidt jeg ved, så er den kun på nettet indtil nu, ja. Og der står så noget om, hvilke mønter der er danefæ. I kender den alle sammen. I ved, at der, hvor der står plusser udenfor, det der er danefæ, og der, hvor der står minuser udenfor, det er så i den her, det her tilfælde kun den sidste linje, det er det, som ikke er danefæ. Og man kan jo starte med mønter fra oldtiden, vikingetid og middelalder fra 1536 og før. Det er altid danefæ. Hvorfor har vi nu skrevet 1536 og før? I en tidligere udgave, kan mange af jer sikkert huske, der stod der før 1536. Så var der en eller anden, der spurgte, jamen hvis man nu tager det sådan helt, helt, helt bogstaveligt, så er mønter fra 1536 jo i virkeligheden ikke danefæ. Så vi skyndte os at rette det, fordi dem fra 1536 vil vi gerne have. Og det skal jeg lige komme lidt ind på. I virkeligheden er det jo så før 1537, vi mener. Men det er heller ikke helt så let, som at det bare før 1537. Men vi siger før 1536 i, eller før 1536, eller før 1537, fordi vi for eksempel frygtelig gerne vil have sådan en mønt som den her, som danefæ. Det er en toskilling fra Christian den tredje, præget under grevefejden, og som I kan se, så står der 36 op i hjørnet der i indskriften, og det betyder, at den er fra 1536, men i virkeligheden er den præget fra efteråret 1537 til 1540. Det kan vi se i de skriftlige kilder. Og så har vi jo et problem, for så burde den jo i virkeligheden ikke være danefæ, fordi den er præget fra 1537 og frem. Men sådan er det ikke. Sådan er det ikke. Den er danefæ, fordi der står 1536 på den. Hvorfor står der 1536 på den, når den nu er præget fra 1537 til 1540? Ja, det er fordi fra 15
34-36 havde vi en borgerkrig her i Danmark, Grevens Fejde. Der var sådan nogle forskellige krigsførende parter, og de lavede selvfølgelig alle sammen meget, meget dårlige mønter. Dårlige mønter, det vil sige mønter, hvor der er meget mindre sølv i, end der egentlig skulle være. Så vandt Christian den 3., det er ham, I ser på mønten her, med det fine svær og så videre. Han vandt, og i forbindelse med fredslutningen, så gik han med på, at nu skulle han altså til at lave nogle bedre mønter. Men det havde han altså ikke lige råd til lige med det samme. Så derfor så blev han ved med at lave mønter, hvor der stod 1535 og 1536 på, selvom de i virkeligheden er lavet 37, 38, 39 og 40. Nå. I virkeligheden er det, vi mener, at vi vil have mønter, der er fra før 1541. For i 1541 kommer der en møntreform. Og hvis vi nu siger 1541, så fik vi jo den der mønt med, både i forhold til, hvad der står årstal på den, og i forhold til, hvornår den i virkeligheden er skrevet. Der kom der en møntreform, og der skete der faktisk i meget vid udstrækning en udskiftning af møntomløbet. Alle de gamle mønter blev inddraget, der kom nogle nye i omløb. Og det er jo et vældig godt sted så at sætte en grænse. Hvis vi nu havde sat den i 1500, ja, så alle de der kong Hans hvide, hvor nogle af dem er lavet i 1490'erne, og nogle af dem er lavet op til 1513. Hvad for nogen skulle vi have, hvad for nogen skulle vi ikke have, vi ved ikke engang selv. Mig som møntspecialist ved ikke engang selv, hvilke nogen der er de tidligere, hvilke nogen der er de senere. Så det der runde årstal 1500, det vil ikke være så godt. 1541 er et rigtig godt årstal, for der kommer en møntreform, og vi udskifter alle de mønter, der er i omløb. Og så er det jo let nok at sige, at de her mønter, de var i omløb før 1541, dem er vi interesseret i. De her mønter, de var så i omløb efter 1541, dem er vi ikke interesseret i. Vi er måske nok interesseret i den, men et eller andet sted skal vi jo sætte grænsen, fordi I ved godt, at vi tager de der 2,5 år, eller hvor lang tid det nu er, om at få lavet fundene. Og hvis vi nu tog alle mønterne op til 1873 eller sådan noget, så ville det nok være 4 år, eller 5 år, eller 7 år, vi ville tage om det. Så et eller andet sted skal vi sætte 1541, rigtig godt årstal. Hvorfor siger vi så ikke bare 1541? Det ville jo være rigtig godt. Jamen, så har vi problemet med den her mønt. Det er en shilling fra Stralsund. Stralsund ligger nede i Nordtyskland. Og den er næsten lige så almindelig som kobberstærlingen. Det ved I godt er forkert. Men I ved også godt, at overdrivelse hjælper på forståelsen. I ved godt, hvor mange kobberstærlinger I finder. Det er virkelig mange. Virkelig, virkelig mange. Og I ved også godt, hvor mange I finder de her shillinger fra 1538 fra Stralsund. Det er kun mange. Men nok til, at det er rigtig, rigtig mange, som vi jo så ville få myldrene ind, hvis vi sagde før 1541. Fordi der står, at den er fra 1538. Det står deroppe. Så hvis man virkelig tager det efter bogen, så skulle den også ind. Og det vil vi helst ikke have. For den her mønt kom nemlig først i omløb i Danmark efter 1541. Så hvis vi skal være stringente med det, vi siger, så skal vi ikke have den med. Så derfor, vi mener 1541, men vi siger 1536, og det, I skal kigge på, det er årstallet på mønten. Så er man aldrig galt ude. Og det gælder også for regnepenninge. Hvis I ser en regnepenning, hovedreglen er sådan, tommelfingerreglen, hvis bogstaverne på den i indskriften sådan ser gotisk ud, så vil vi meget gerne have den. Og hvis bogstaverne ser sådan latinsk ud, så er den nok efter 1536, og så er vi ikke så interesseret i den. Nå. Håber, I bliver klogere af det. Nu går vi over til skattefundene. Det er heldigvis lidt lettere. Det er arkeologer synes, at det er lidt mærkeligt, den måde, som møntforskere ser på skattefund. For arkeologer har sådan noget med skattefund. Det er sådan noget stort noget, ikke? Men vi siger bare, altså det er definitionsspørgsmål. Vores definition på det er, at det er mindst 2 mønter, der er fundet i en kontekst, i en sammenhæng, som viser, at de er nedlagt eller tabt sammen. Og det kan faktisk også være mønter fra et skattefund, som ligger spredt ud over en hel mark. Det kender I alle sammen. Ploven har ramt krukken, skatten ligger spredt ud over hele marken. Så er det selvfølgelig ikke enkelt fund spredt ud over hele marken, så er det et skattefund. Det behøver jeg ikke at fortælle jer. Det ved I alt om. Det kan være en krukke fuld af mønter. Det er jo sådan rimelig entydigt. Det er et skattefund.
Den kan være fra 1600-tallet, fra svenske krigene, så er vi jo alle sammen enige om, at den er sådan gammel og interessant. Men det kan faktisk også være fra treårskrigen midt i 1800-tallet, og sågar fra 1864-krigen. Det er måske ikke så gammelt, så kan man være i tvivl om, det er danefæ, men det anser vi altså for et skattefund alligevel. Det kan også være en tab på, og der er vi nede i de to mønter, eller tre mønter, eller fire mønter, så man måske ikke sådan lige umiddelbart tænker, det her det er nok danefæ, det her det er nok et skattefund. Men sådan ser vi faktisk på det, at efter vores definition af skattefund, så er det et skattefund. Det kan være et par toskillinge fra Christian den 4., som er korrigeret sammen. Men det kan faktisk også være en samling småmønter fra 1930'erne, som er en pung, som viser, at det er en tabt pung. Så der er vi der er vi sådan rimelig skrappe på, at vi anser også de her små fund for skattefund. Og den overruler selvfølgelig reglen om småmønter fra før 1536. Hvis en enøre fra 1933 bliver fundet som enkelt fund, småmønt efter 1537, naturligvis ikke danefæ. Hvis der derimod er 10 enøre og 2 øre fra 1930'erne, tabt på, derfor er det danefæ, overruler reglen om småmønt før 1537. Nå, så kommer vi til det næste kriterium. Det er guldmønter og større sølvmønter, for eksempel dalermønt fra tiden efter 1536, står der i danefæ-brosyren. Og det er jo et sted, hvor vi ofte er i tvivl. Eller I ofte er i tvivl, kan vi forstå på de spørgsmål, vi får fra jer. Det der med guldmønter, det er der ikke så meget at diskutere om. Guldmønter, det er guldmønter, og de er danefæ. Sådan er det. Så har vi de større sølvmønter, og der begynder det at blive lidt mere besværligt. Der fik jeg et spørgsmål fra en finder på et tidspunkt, og skrev den her mail, som jeg så citerer fra. Og det er jo en lang, lang tekst, som fortæller lidt om, hvor indviklet det er. Den vil jeg så lige udrede lidt for jer. Vi kan ikke lave en præcis grænse. Pokkers os. Det vil være så lidt. Hvorfor kunne vi ikke det? Det er fordi møntsystemet udvikler sig over tid. Det er jo ikke sådan, at en skilling fra Christian den 4. er det samme som en skilling fra Christian den 7. eller Christian den 9. for den sags skyld. Så der har vi et problem. Det betyder for eksempel, at mark fra 1500-tallet, de vil være danefæ. I så en på skærmen her i formiddags, den der fine en fra 1548, som vi har taget som danefæ. På det tidspunkt er marken en stor, fin sølvmønt, men når vi så har en mark fra 1700-tallet, så er der faktisk sket så meget inflation. Inflation er jo ikke en ny opfindelse fra Anker Jørgensens tid, selvom man godt kunne tro det. Det er faktisk noget, der har fandtes også i Romerriget for den sags skyld, og i allerhøjeste grad også i Danmark i tidligere tider. Og en mark fra 1700-tallet er faktisk, ja, den er under halvt så stor, som en fra 1500-tallet ville være. Og den er så nede som småmønt, og den vil vi derfor ikke tage som danefæ. Det, der så altid er danefæ, det er selvfølgelig dalere. Det er de der store nogen. Hvis I har været nede i udstillingen, så kan I se dem der ligger nederst i møntmontren. De der store dalere på knap 30 gram, de er selvfølgelig altid større sølvmønter. Det vil halv, tredjedels og kvart dalere også være. De er lavet af fin sølv og hører med til dalermøntsystemet. Kroner og halvkroner vil også være det. Kroner, det er de der fire mark, som I kender. Halvkronerne, det er to markene fra 1600-tallet. De er også så store, at de vil være danefæ. Som en meget cirka tommelfingerregel kan man sige, at hvis en sølvmønt er godt sølv, eller sådan rimelig godt sølv, og er på en 8-10 gram, så er der nok en god chance for, at den er danefæ. Men der er undtagelser. For eksempel, hvis I har en kvartdaler, så vejer den faktisk kun en 6-7-8 gram, men den vil alligevel være det. Men altså, som det der meget cirka tommelfingerregel. Så ja, kvartdaleren, de vil alligevel være danefæ. Håber, I blev klogere på det.
Ellers så spørg. Det, vi svarer gerne og prøver at, i konkrete tilfælde at komme tættere på det. Nå, små mønter af sølv og kobber fra tiden efter 1536, eller 37, eller 41, eller hvad I nu vil, de er som udgangspunkt ikke danefæ. Små mønter, der er fundet hver for sig, som enkeltfund, altså ikke dem, der var fundet som skattefund, dem har vi haft. Men vi har dog i enkelte tilfælde muligheder for at erklære dem for danefæ alligevel. Det kan vi jo godt. Hvis det er unikke eller meget, meget sjældne mønter, så kan vi godt erklære dem for danefæ alligevel. Det gør vi dog meget sjældent i den virkelige verden. Det samme, hvis det er mønter med speciel historisk interesse, altså hvad ved jeg, en helt unik mønt fra en eller anden svensk konge, der har været på besøg på det sted på det tidspunkt, så kan vi også godt. Det sker meget sjældent i den virkelige verden. Og det kan også være, hvis det er nogle specielle arkeologiske kontekster, som vi ved om. For eksempel kan det være, at en hellig kilde, hvor man har gået og ofret mønter, at en serie mønter fra sent 1800-tal, tidlig 1900-tal, er de eneste, faktisk de eneste fund, vi har til at dokumentere det, så kan vi godt finde på at tage dem som danefæ. Det kan være, hvis det er et eller andet meget interessant markedsplads, hvor det viser noget om nogle handelsmæssige forhold, som vi ellers ikke vil kunne dokumentere. Og det er der, hvor vi er meget afhængige af, at vi får input fra jer. Hvis I ser noget specielt omkring fundomstændighederne, fundstedet, stedets beskaffenhed historiske, så sig det til os. Det er ikke sikkert, det udløser, at vi erklærer dem for danefæ alligevel, men det kan være. Og Lokalmuseet giver os også nogle gange et hint om, at den her hellige kilde er altså rigtig, rigtig spændende, så det vil nok være en god idé at dokumentere fundet ved at erklære det som danefæ og dermed sikre det for eftertiden. Ja, og så hvis mønterne bliver fundet ved arkeologisk undersøgelse, det står der også noget om i loven, så er det selvfølgelig danefæ. Og der tager vi simpelthen ravl og krat. Der er ikke noget med, at små mønter efter 1536 og alt sådan noget, at det ikke er danefæ, hvis det bliver fundet i en egentlig arkeologisk udgravning. Det vedkommer så ikke så meget jer, men det vedkommer meget vores kolleger rundt om på museerne. Så skal vi altså se det hele, også de 25 øre fra Margrethe den anden fra 1990'erne, som jeg nogle gange har fået ind. Det skal vi faktisk i princippet også se. Nu skal vi høre, har jeg lidt tid endnu? Ja. 5 minutter inklusive spørgsmål. Så går det meget hurtigt. Metaldetektoren, det største metodiske fremskridt siden 1960'erne, uden de folk, der betjener dem, det er jer, havde Danmarks historien set helt anderledes ud i dag. Det kunne jeg sagtens have fundet på at sige, men det er altså Carsten Kjær Mikkelsen fra Odense Bys Museer, der har sagt det tilbage i år 2000, pokkers også. Så fik jeg ikke lov til at sige det, men det er meget godt at vise, at vi er enige om det. Okay, godt. Fundene stiger. Fundantallene stiger. Er det stress eller jubel? Det har Mads snakket lidt om. Det er stress og jubel, siger jeg herude fra fronten. Der er virkelig meget at juble over, og virkelig mange gode ting. På møntsamlingen har vi 1,8 årsværk til alt det arbejde, vi skal lave. Heraf går 1 årsværk alene til danefæ, så det er noget, der fylder rigtig meget. Det sidste går så til alle dem, der gerne vil have billeder, lave udstillinger, forespørgsler, gæster fra udlandet, alt sådan noget. Det fylder virkelig meget hos os. Det er rigtig mange sådan nogle ting her. Det behøver jeg ikke at gøre så meget ud af. Det snakkede jeg lidt om i formiddags. Alle de her almindeligheder, dem er vi meget glade for. Nogle gange bliver vi spurgt om borgerkrigsmønter, om de virkelig stadigvæk er danefæ, om vi virkelig vil blive ved med at have dem. De er jo dumme og grimme og små og knækker og alt sådan noget, og vi har jo hundredvis af dem, hvis det ikke tusindvis i forvejen. Dem her er vi endnu mere interesserede end i alle de andre, og ved I hvorfor? Det er fordi, de er anonyme. Der står ingenting på... Der står ikke, hvor de kommer fra, hvem der har lavet dem. Og det er faktisk ved at have de der tusindvis af fund, som vi kan plotte ind på et kort, så kan vi se, hov, den her type, for eksempel, som I kan se her med en krone og et sværd, der er fundet en i Skåne, 24 på Sjælland,
4 på Fyn, 1 i Jylland, det er noget meget gammel statistik, jeg har taget frem. Det er, fordi jeg ikke har haft tid til at sidde og regne tallene ud status i dag. Den er nok lavet på Sjælland, den her. Det er nok ikke en af dem fra Skåne eller Jylland. Så det kan vi bruge dem til, og der er jeres fund ekstremt vigtige. Meget fine fund fra udvalg af de pæne stykker. Nå, her har vi en mønt. Fint stykke fra Belgien. Når jeg laver danefæk bestemmelse på sådan en, ja, så har jeg fundet ud af, at det er nok sådan en type fra der omkring starten af 900-tallet. Jeg har ikke kunne finde den i bøgerne med præcis det her møntsted, men jeg har fundet den fra et andet møntsted, nemlig Brygge, ikke fra det møntsted, der står på den, Tournai. Og når man så en gang imellem får lov til at forske i dem, så ser det sådan her ud. Så jeg skal nok lade være at læse det hele igennem, men I skal vide, at man tit kan sige meget, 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 meget mere om mønterne, end det, som I får i brevene. Og vi drømmer bare om at få lov til at gøre det en gang imellem, og få lov til at gå igennem og virkelig få det helt store, de helt store resultater ud af det. Og den her lange roman om den her udmøntning, som var fuldstændig ukendt. De kendte den overhovedet ikke nede i Belgien. Men nu har vi 10 eksemplarer her på grund af en dygtig detektorbruger ved Boslunde på Sydvestsjælland, som fandt dem i et skattefund. Ja, tak for jeres opmærksomhed. Ja, er der spørgsmål? Nej. Ja, tak. Tusind tak for indlægget, som jeg desværre ikke nåede at høre mere end slutningen af. Jeg er overbevist om, for det har jeg hørt, at I har alle sammen været med til, at Hendes Majestæt Dronningen har haft en rigtig god oplevelse i formiddag og en del af eftermiddagen, for hun er netop lige kørt ud af porten. Vi kører videre med programmet, og i henhold til det skal vi nu, og hvor er du henne, Peter? Her. Jeg kan nemlig ikke se noget pludselig. Gennemgang af de nye danefæ-kriterier, når det gælder oldtidsgenstande, og det er Peter Wang, der vil gøre det. Ja. Nu vil jeg forsøge mig uden manuskript. Så hvis tiden skrider, så går det bare fra jeres spørgsmål. Det. Hvad der var danefæ tidligere, det har vi jo lavet en folder over, som har været tilgængelig både på i tryk og på vores hjemmeside. Og den har vi jo sådan set været glade for i mange år, men efterhånden følte vi også et behov for at stramme nogle ting op og tydeliggøre nogle ting. Og det er det, jeg skal fortælle lidt om i det følgende. Og det er jo, som I godt ved, en nødvendighed blandt andet af den her stadig stigende danfækurve, hvor de ikke røde dele af søjlerne her repræsenterer det antal fundsteder, hvor der er gjort detektorfund. Og det, der tilsyneladende ser ud som en afmatning i søjlerne her i de sidste par år, det skyldes jo ikke så meget, at der ikke bliver gjort så mange fund. Det skyldes mere, at vi har haft vores vanskeligheder med at få ligesom håndteret puklerne. Og som I jo har hørt flere gange i dag, og som I også vil høre, så har vi jo altså et betydeligt efterslæb, som vi forsøger at finde nogle mere rationelle måder at håndtere på. Og blandt andet i den forbindelse har vi følt et behov for en tydeliggørelse, en klarere definition af, hvad der er danfæ, så vi ikke skulle bruge alt for meget tid på at, ligesom at rådgive i enkelt tilfælde. Det skulle på en eller anden måde give sig selv, når man i øvrigt har den indsigt i tingenes tilstand, som de fleste af jo efterhånden har. Et af de fænomener, som vi havde opbygget en administrativ praksis for, det var at sige, at jamen altså, hvis tingene var indleveret til Lokalmuseet, så behøvede vi egentlig ikke at erklære mange af småtingene for danfæ. Små stumper af fibler og den slags behøvede jo ikke nødvendigvis ind og vende på Nationalmuseet for at blive erklæret for danfæ.
Vi kunne jo lade Lokalmuseet beholde dem, og så i øvrigt tage dem i betragtning, når vi opgjorde dusøren for de ting, vi trods alt alligevel synes var store og fine og pæne nok til at blive erklæret for danfæ. Og derfor har mange af jer fået breve som det her, som forklarer, hvad det er, der er fundet, og som også forklarer, at der er altså nogle af tingene, som er returneret til Lokalmuseet, men at der så i øvrigt er taget betragtning ved danfæfastsættelsen, at der skal udtales noget ekstra omhu for de her ting. Og det var jo en ordning, vi selv synes, og jeg har selv været sådan meget aktiv i at få den indført i sin tid, men jeg har også kunne konstatere hen ad vejen, at det var en ordning, som krævede rigtig meget pædagogisk forklaring fra vores side, for ligesom at gøre klart, hvad det var, der var tale om, og at det, at tingene ikke blev erklæret for danfæ, det var ikke det samme som, at de ikke betød noget, og der ikke blev sat pris på dem, og så videre. Det blev der. Men den der variation imellem, hvad der er danfæ, hvad der ikke er danfæ, sådan, den har vi fundet, at den er ikke, den er ikke rationel, og den er ikke værd at opretholde. Det kunne blandt andet give sig til kende i forbindelse med indsendelsen af fundanmeldelser med sådan nogle skemaer, som dem I ser her, som er fra, det er fra til venstre er fra Bornholms Museum, som indsender nogle meget fine og meget informative fundanmeldelser, hvor tingene er afbildet, og hvor der er beskrivelser og så videre, og hvor jeg egentlig bare kunne nøjes med at sige danfæ, og så skrive et omhubeløb på, hvis vi returnerede tingen, og så lagde det til danfæde. Og der er et andet eksempel til højre på et tilsvarende skema fra, nu kan jeg ikke engang læse, hvad det egentlig er, der står, men det er Vendsyssel Historisk Museum, der også havde taget idéen til sig om sådan nogle fundlister. Og det er sådan set noget, vi stadigvæk gerne vil have, og som vi stadigvæk anbefaler, at man laver. Fordi vi har også en forhåbning om, at en del af det her store registreringsarbejde, som er foretaget for eksempel på Bornholms Museum her, at det kunne man i virkeligheden godt betro finderne. Fordi med den viden, I har, eller de evner, I har til digital databehandling og fotografering osv., så kan vi jo godt se, at der er jo potentiale til andet end at bare at gå rundt og finde ting hos jer. Og hvis vi på en eller anden måde skal lave en arbejdsfordeling, som gør, at vi kan komme igennem de her store mængder fund, og vi ikke får betydeligt større ressourcer fra statens side, så er det en øget inddragelse af jeres, altså af findernes evner på andre fronter, end lige det med at finde tingene, som jeg tror skal redde os ud af problemet. Men vi har også kunne se på hjemmesiderne og på de diskussioner, der har kørt, at det der med omhu, det var altså ikke så nemt at forstå. Og her er bare et enkelt eksempel på, hvor jeg selv har skrevet en forklaring på, hvad der egentlig var vores tanker og baggrund for at indføre begrebet. Og der er brugt meget krudt på at prøve at få den ordning til at køre. Men nu har vi opgivet den. Nu har vi på vores hjemmeside på Nationalmuseet, der kan I gå ind og se en video med direktøren, Per Christian, der fortæller om danfæ, men I kan også gå ind til højre under danfæ, og så kan I se, hvad kan være danfæ, og hvordan skal man ellers forholde sig. Og det kan være meget godt, når man ved det, men ved man det, så kan man i hvert fald gå ind og se de kriterier, som vi nu arbejder efter. Hvad kan være danfæ? Og der er et grundlæggende udgangspunkt, det er, at fragmenter er jo sådan set lige så vigtige som hele intakte stykker. Det er jo ikke sådan, så at en næbfibula ikke er en næbfibula mere, hvis det ikke er det mindste halve af den, vi har. Altså, så længe vi kan se, at det kommer fra en næbfibula, så er der fundet en næbfibula på stedet. Og hvis vi så er heldige, så kommer den anden halvdel, eller de manglende dele efterhånden. Men det er i hvert fald ikke rationelt eller rimeligt at sige, altså, hvis det kun er et kvart stykke af en genkendelig oldsagsform, så vil vi ikke tage den som danfæ.
I dag der er det altså sådan, så at guld, altså alle genstande er guld af Danfæ. Der er ikke nogen problemer, og det gælder også de allerfleste ting af sølv, i hvert fald når de er fra før 1700, og sølvklippe og fragmenter og den slags, som måske i sig selv kan være lidt vanskeligt at datere, men som alligevel ligger og oser langt væk af oldtid og tidlig middelalder, fordi det var der, hvor man brugte den slags betalingsmiddel. Til gengæld er sølv fra tiden efter 1700 med sådan med mindre det er ekstraordinær karakter, som nogle af de skattefund, I har set, det anser vi normalt ikke mere for at være danfæ. Dermed ikke sagt, at det ikke kan være interessant for Lokalmuseet at få, men her har vi indtil videre valgt at trække en grænse. Med bronze, der er det jo altså sådan, så at vi nu siger, at alle bronzegenstande fra oldtid og vikingetid er danfæ. Og der ligger jo det forhold, at man skal kunne datere dem til perioden. Og det kræver jo altså, at der er en vis form på dem. Altså smelteklumper og den slags kan være lidt afklip og hvad der ellers kan være af sådan svært daterbare ting. Dem vil vi jo ikke som løsfund umiddelbart kunne gøre så meget ved. Men lige så snart vi kan se, at det er stumper af oldtidssmykker, oldtidsbeslag, spænder og den slags, så opfatter vi det faktisk som danfæ. Vi tager også, nu skal jeg lige prøve en gang at se, genstande af bronze med særlig ornamentik eller udsmykning. Det kan være med inskription eller emalje fra middelalderen. Tager vi også. Og vi tager hele eller tilnærmelsesvis hele malmgryder, men ikke ben og håndtag og så videre fra malmgryder. Vi tager alle vækloder, vi tager sejlstamper, men simple genstande fra middelalder og renaissance, fragmenter af malmgryder, taphaner, nøgler eller hængelås uden nogen særlig udsmykning, som også er svære at datere, dem er mine kolleger på middelalderen altså ikke så forfærdeligt optaget af at få ind som danfæ mere. Og det er jo især, nå, der trykkede jeg ligesom på noget forkert, det er jo især opad til i tid, hvor vi kan sige, at vi har et afgrænsningsproblem, for som de fleste af jer ved, så er det jo helt utroligt, hvad der er tabt af metal fra de sidste 300-400 år. Og der er en grænse der, hvor det måske stadigvæk er bedre at spørge og få et svar fra Lokalmuseet eller fra kollegerne på middelalderen. Med bly er det sådan, så vi tager alle væklodder, vi tager støbemodeller, vi tager tindvægte med særlig udsmykning, klædeplumper med ornamentik eller skrift. Vi tager alle genstande med runer eller anden skrift. Til gengæld er vi ikke mere så interesserede i musketkugler og uddaterede smelteklumper og simple blygenstande fra tiden efter 1536. Synk til fiskenet og den slags er vi heller ikke så interesserede. Men I skal jo bare huske altid, at sådan en lille rulle bly kan jo være et runebrev. Og som sådan skal man virkelig kigge godt på de blyfund, man gør. Jern, der har vi altså besluttet os for, at vi vil kun tage, også fordi jernet lider gevaldigt under transporten fra jer til Lokalmuseet og ind til Nationalmuseet. Og derfor har vi besluttet, også for vores egen skyld og af mange grunde, at det er altså kun de ekstraordinære jerngenstande. For eksempel våben og genstande med tauschering, indlægning af bronze eller sølv, genstande med genkendelig ornamentik, svær fra middelalderen og oldtiden, og den slags sådan spektakulære jerngenstande. Men andre mindre spektakulære våben og redskabsformer af jern, som kan være svære at datere og placere inden i oldtid og middelalder eller i nyere tid for den sags skyld, dem tager vi altså ikke som danfæ længere. Til gengæld er vi stadigvæk, og det er vi i hvert fald så længe jeg er her, meget interesseret i ben og tand og hjorttak. Det gælder både sjældne eller usædvanligt velbevarede ting af ben og tand eller hjorttak. Det kan være ornamenterede genstande, og det kan være eller hjorttak eller den slags, men simplere redskabsformer, uforarbejdede knogler, tænder, mavspaltede ben, knoglerester og den slags, det gør vi ikke. Det gør vi altså ikke så meget for at få ind. Tværtimod vil vi helst have bare afleveret til det lokale museum.
Og med flint gælder det, at depotfund med flere genstande, der er fundet sammen, opfatter vi altid som DNFæ. Også med usædvanligt store, altså flintøkse over en halv meter, dem kan I roligt regne med, at vi vil have. Eller hvis det er sådan helt specielt udformede flintredskaber. Men enkeltfundne flintøkser, de kan være nok så flotte, dem, eller dolke, eller hvad det nu kan være, dem vil vi normalt ikke opfatte som DNFæ, men selvfølgelig stadigvæk anbefaler I anmelder fundet til Lokalmuseet, for det kan meget vel være sporet, der leder til en gravplads, stendyngrav, eller hvad ved jeg. Det er jo ikke sådan, så fund, der ikke er DNFæ, ikke er arkeologisk interessante, det kan de sagtens være. Når det er sten, ædelsten og den slags, så er det stort set alt, der er importeret. Det kan være amfibolit i skoledstykker, det kan være fedtsten i støbeforme fra bronzealderen eller støbeforme fra vikingtid. Det kan være perlemateriale af jet og krystal og karneoler, hvad I ellers kan se nede i udstillingen. Vi tager alle metalsmykker med indfattede smyksten. Vi tager stenskulpturer og helt usædvanlige former for stenredskaber. Men altså almindelige stenøkser, kværnsten, knudsten, væssesten og den slags, vil vi ikke have som DNFæ. Og når det er rav, det drejer sig om, så er det altså ravsmykker eller andre strand- og jordfundne genstande af forarbejdet rav, men ikke naturrav. Altså, det kan være, der er tale om danekræ i sådan nogle sammenhæng, men det er ikke Nationalmuseet, det er Geologisk Museum. Og med keramik, der er vi interesseret i hele kar, samt skår af usædvanlige udsmykket eller importeret keramik, eller til nærmestvis hele genstande fra oldtid og middelalder. Det kan være figurer og plastiske fremstillinger i keramik eller tegl fra oldtid, middelalder og vikingtid. Men vi vil ikke have almindelig potskår, vi vil ikke have bygningstegl, munkesten og tagsten og den slags som DNFæ, så kommer vi da aldrig igennem i hvert fald. Med glas, der kan vi godt tage skår af drikkeglas fra oldtid eller middelalder og millefiore perler, altså finere glasperler, og bemale glas fra middelalderen. Men vi er ikke så interesseret i, og vi vil også have glasperler med indlægning, men der er ganske små glasperler eller flusperler, som vi kun tager, hvis det på en eller anden måde i øvrigt passer ind i fundbilledet i øvrigt. Men det er ikke noget, som I behøver aflevere den første af, at I finder i hvert fald. Nu kører jeg det igen. Figurer. Alle figurer. Plastiske fremstillinger i sten, metal, ben og rav og træ og næsten hvad som helst. Figurer i keramik og tegl fra oldtid og middelalder. Dem er der plus ved, og dem vil vi gerne have som DNFæ. Vi vil have alt med runer. Vi vil have alt med anden indskrift, i hvert fald middelalderlig art. Vi vil have sten med helleristninger, men det skal være mere end skålgruber. Det skal gerne være med julekors eller fodaftryk eller skibe eller den slags symboler. Skåltegn alene, det gør det altså ikke. Vi er også meget optaget af at få samlet de rester ind af moseli og tekstiler, som stadigvæk ligger rundt omkring fra krigens tid. Vi har et eksempel nede i udstillingen. Sådan nogle kranier skal ikke stå ude rundt omkring. Det er synd og skam. Det er usømmelig omgang med lig, og det er et materiale, som har stor betydning fremover forskningsmæssigt set. Og så længe der stadigvæk er oplysninger, der siger noget om, hvor tingene kommer fra, så gælder det altså om at få dem på museum. Og hvorfor så ikke gøre det med en DNFæ, du søger oveni? Så er der det med mønterne, og det har I jo lige hørt om, så det vil jeg i hvert fald ikke kloge mig på yderligere her. Og for lige at anskueliggøre det lidt, så er det jo det med jernet, det er jo meget, jeg ved jo godt, at der er masser af jern ude på områderne rundt omkring, der kan være oldtid, og vi har jo for eksempel fra Tissø eksempler på masser af interessante jerndele, som man har samlet fra der, og bidrager til den samlede viden om pladsens karakter, men hvor vi indtil videre siger, jamen altså, her er et felt, som vi i virkeligheden hjertens gerne overlader til vores lokalmuseums kolleger at tage sig af. Vi vil nøjes med de ting sådan på billederne til højre.
det her billede viser lidt omkring betydningen af fragmenter. Det viser sig jo, og det ved jo alle sammen, at tingene ligger jo ikke ude i pløjejorden og bare lader sig vende og dreje uden at gå til. I mange tilfælde, der dukker de lidt større smykker op i fragmenter, som efterhånden, som man går det samme sted, dukker op og til sidst kan samles til hele pæne, interessante genstande, hvor det er helt klart, at det der med, om noget er fragmenteret eller helt, det er ikke det, der skal være afgørende for, om det er danfæ. Og et helt aktuelt eksempel, det er jo den her flotte fibula fra Høvlsbakke, som ligger nede i udstillingen, og hvor vi jo har en nærmest identisk marker til den herinde i vores gamle udstilling fra Vedstrup, og hvor det er tydeligt, at hvis man går længe nok, så kan man altså få samlet alle de her brudstykker, som ploven har efterladt stykket i, og faktisk ende op med et stykke, der er næsten lige så fint, og alt efter, hvad vores konservatorer kan lokkes til og lave af make-up, så kan det blive et fantastisk fint fund. Vi skal også have rettet et par af de guldbragtteater ud, fordi det er ikke finder, eller det er ikke ham, der i sin tid deponerer den, som har lavet den form, de har i dag. Det er simpelthen plovens og markredskabernes herren, og det er der ingen grund til at gemme for eftertiden. Men altså, for at illustrere det, så vil vi gerne stadigvæk have i hvert fald de mere usædvanlige former for bensager fra ældre tørvegravninger, som for eksempel den her harpun fra Ske Mose nede ved Haraldsted. Og vi vil også, og vi tager hjertens gerne, selvom der også gælder anden lovgivning for fund fra havbunden, så erklærer vi det, vi kan for danfæ. Fordi ellers er der ingen sikkerhed for, at folk, der finder noget på havbunden, kan få dusør for det. Men hvis det har danfæ-karakter, så er vi ikke blege for at tage det som danfæ. Det kan være sølvgenstande, som de her over fra Sosebugt, eller det kan være gamle, rigtig gamle redskaber og våben fra jægerstenalderen, der bliver fisket op ude i Nordsøen, som jo engang var landfast med England. Det kan også være ting, der på auktion. For eksempel var der den her skulderstykse, som er bærest i billedet her, som vi fik ind med Mogens Bos mellemkomst over fra en auktion i Vejle, og den var fundet over ved Middelfart. Og så nogen kommer nede fra Karpaterne og spillede en vældig rolle i slutningen af ærtbølletid i hele neolitiseringsprocessen, og dem vil vi gerne tage. Danmarks rekorder, som jeg sagde før, er altså også danfæ materiale. Og altså, hvis der skulle dukke sådan en økse op hos jer, eller når I går på marken, I ser jo andet end I ser jo også noget en gang imellem. Så skal I bare lige huske, at det er jo ørerne, man bruger, når man går med detektor, som regel da. Som regel da. Men problemet er det menneskelige, og det kan vi jo som en gammel arkeolog som mig ved jo godt, at det er det, man leder efter, som man finder. Men det, man ikke rigtig kigger efter, det ser man heller ikke. Og det skal man bare være bevidst. I skal ikke tro, at når I går hen over en mark, så ser I stort set alt, hvad der ligger. Det gør I ikke. I ser det, som I på en eller anden måde går og forventer at finde. Og derfor kan I roligt forvente noget mere af jer selv. For eksempel den her knogle, og der skal I huske, når I ser udstillingen dernede, at hvis I scroller ned på standeren, så kommer der et billede frem af den, og det kan I stå og forstørre på, og der kan I se alt det ornamentik, I ikke kan se i udstillingen, fordi vi kan ikke sætte lyset, så man kan se det hele. Og det er jo også netop ideen med de her ornamenterede stykker, at det har været selve indskæringen, der i sin tid måske har været det primære. Det der med at se det bagefter, det har ikke været så vigtigt. Helleristninger, det har jeg nævnt. Her er en fin sten, der var brugt som kloakdæksel over ved Eskebjerg over i Vestjylland. I mellemtiden har bundmanden fundet noget andet, og stenen er kommet på museum. Og så er det jo så, at man skal være, som jeg også sagde før, man skal se at få sine aftaler på plads internt og med lodsejeren. Fordi vi har jo med de her, især med de rigtig store skattefund, set flere eksempler på, at det måske ikke var helt aftalt, hvad der egentlig skulle ske, hvis man gjorde fund. Og vi kan jo også konstatere, at der er stor forskel på, hvordan man deler sin dusør med lodsejere rundt omkring i landet. Og det er det er overhovedet ikke Nationalmuseets problem, vil jeg sige. Det er finderen, der har krav på dusør.
Men vi bliver alligevel rodet ind i det, når der er vrøvl bagefter, og så skal vi forklare os. Og derfor vil vi gerne på forhånd sige, sørg for at få nogle ordentlige aftaler, og så kan I være lige så gode venner bagefter som de tre her fra Team Rainbow Power. Finders fundliste, jamen det var det, jeg sagde før. Så meget af registrering, som I egentlig har mod på, synes jeg, vi skal til at indarbejde i behandling. Så kan I sende jeres fundliste ind til Lokalmuseet og sige, det er, hvad jeg har. Hvad vil I have? Og så kan de lige rydde lidt ud i det, og de kan rette, hvis I har taget fejl, eller hvad man nu kan tænke sig. Men man kan godt have sådan lidt elektronisk pingpong, inden at det så ryger videre til Nationalmuseet. Er vi ved at være der? Og det hele er i gamle Vedbæks ånd, som jo med amatører så muligheden for at få gjort det her arbejde, som han og vi andre ikke havde kræfter til. Og derfor så Danfæ er et eventyr, som er skrevet af Leif Christian Vedbæk, som var min forgænger i embedet. Ja, slut. Ja, godt. Har I noget at spørge om? Det er de. Jeg så for nylig et eksempel på Facebook på en jernøg, som formen tydeligvis var vikingetid, som angiveligt også skulle være på konserveringsanstalt, hvor der så var en masse tauschering under den ene, som lige pludselig kom frem. Ja. Er det så ikke problematisk, at man ligesom siger, at man næsten siger, at folk kan beholde tingene? Det sagde jeg heller ikke. Nej, men det er bare den. Jeg sagde, at vi erklærer ikke for Danfæ, men vi ser jo meget gerne, at det bliver indleveret på Lokalmuseet, især når der er mistanke om, at det rent faktisk er gammel jern. Fordi der er det jo, at vi på de lokale bevaringscenter rundt omkring har det udstyr, der skal til at vise tauscheringer og den slags. Og det kan jeg ikke se noget problem i. Det er bare som udgangspunkt ikke sådan, så vi skal have alle de jern over, som I mistænker for at være oldtid. Slet ikke. Og vi har ikke noget problemer med, at der er en tauscheret jernøkse ind imellem, som bliver ude på Lokalmuseet. Det er fint med os. Ja, det er også det, jeg ligesom provokerer til at få det svar. Vil du have flere svar, sagde du? Ja, jeg provokerer til at få det svar. Ja, okay. Så det næste, det er, at du snakker om, at nogle ting fra havet bliver erklæret danefag. Ja. Men hvis man læser loven, så står det egentlig, at alt, der er over 100 år, skal indleveres. Hvor skal det så indleveres, hvis I ikke skal have det? Det er rigtigt. Altså, det skal i princippet afleveres, og bør afleveres. Men vi har muligheden for desuden at give danfæ for de genstande, der har danfæ karakter. Det er jo klart, du kan ikke komme med nogle flintflækker, du har samlet op på en eller anden revle et sted, og så vil have det erklæret danfæ. Det tager vi ikke hverken fra havet eller fra land. Men hvis du finder et ravsmykke, eller en ornamenteret jordtaksøkse, eller en guld, dæmmer. Der er fundet en guldfibula i Øresund, for eksempel. Der er en ålstanger, der har stanget en guldring over i Havnsø og så videre. Altså, sådan noget tager vi som danfæ og giver. Du ser for det. Og det har vi. Den der ravæl, som jeg sluttede med, den er faktisk fisket op ude i vandet med en catcher. Det er da danfæ. Ja, Sten Ersø fra Ærø. Jeg kan lige sige, med hensyn til jern, der har vi faktisk den aftale nede hos os på Havsmarken, at vi propper det ned i hullet igen. Altså alle de her klinknavler, for eksempel, som vi graver op, dem kan vi simpelthen ikke overskue og konservere og tage ind, og derfor så har vi en aftale om, at indtil de lukker pladsen op, kan man sige, så bliver det altså puttet tilbage igen. Så men hvor tydeligt kan du se, han har sagt, når du får signalet, at det nok er en klinknavle eller en jerngenstand? Jamen altså, det kan man, fordi man får et helt tydeligt jernsignal, men nogle gange så er det der oldtidsjern. Jeg tror også, andre detektorfolk vil give mig ret i. Det giver sådan et signal, som er lidt positivt, så man bliver i tvivl og graver, fordi det kan lyde for eksempel som eller de her vægtløjer med for eksempel jernkerne i. Altså sådan kan det samme type signal kan det give. Så derfor graver vi nogle gange dem op, og så siger vi, nå, okay, der var en jern- eller klinknavle mere ned med den igen. Ja. Så jeg tror, I skal sige meget tydeligt, at pas nu på med det jern, at det ikke bare ryger i jernkassen. Jamen, det er fordi det er jo det, vi tit gør, det er, at vi siger, nå, okay, en halv hestesko, ikke?
Men det er jo så det næste led, det er så, hvis det ikke er Danfæ, hvad skal vi så gøre ved det? Ja, og så er der jo folk, der synes, at de skal rense marken for jern, ikke? Men det vil jeg også sige med dig, at det skal man ikke, fordi jo, hvis det er hestesko og sådan noget, så kan vi ikke lige forestille os, at det vil blive et forskningsfelt sådan inden for mands minde. Men, det drejer sig om adskillige 1000 tons, tror jeg, der ligger rundt omkring. Jamen, der er jern til flere storebæltsbroer. Ja. Men jeg havde faktisk et spørgsmål om en anden af kategorierne, som har været diskuteret også på de sociale medier rigtig mange gange. Det er klædeplumperne. Fordi jeg forstår, at altså det har jo tidligere været sådan, at de gik ind under samme kategori, hvis ikke jeg har forstået det helt forkert, fra omkring 1536 med skillepunkt der. Jeg forstår papiret nu sådan, at alle klædeplumper, også dem der er oppe i 1700- og 1800-tallet, fordi de er jo over en meget lang periode, at de i dag reelt er danefæ alle sammen. Hvad siger du, Anne? Klædeplumperne. Vi må lige have det er fordi, det bliver nemlig jævnligt diskuteret på de sociale medier, altså på grupperne der. Er de der klædeplumper, som kommer op i rigtig store tal, typisk med sådan et husmærke på, ja, på den ene side, og så står der måske noget på den anden side omkring et sted, der kan være et byvåben på. De kommer i meget store tal, og jeg tror, vi er rigtig mange, der skal hjem og hive nogen ud af montren og finde ud af, hvor var det lige, de kom fra, fordi de helt tydeligt er fra 1700- og 1800-tallet. Ja. Altså min umiddelbare mening ville være, at det ikke var danfæ, men altså jeg vil jo gerne have lidt støtte fra mine middelalderkollegaer her. Det er bare fordi, det står i papirerne. Ja, der står nemlig der er måske ikke, det er måske ikke så tydeligt udtrykt. Fordi der kunne man måske have gået ind og specificere, hvad det så er for plumper opad til, som man ikke vil have, altså trods alt. Fordi jeg tror, at alle detektorfolk er med på, at dem fra de tydelige middelalder, dem med gotisk skrift, at de er danefæ, ikke? Men lige snart kommer op i 1600-tallet, så stiger mængden af dem kolossalt. Ja. Altså, de bliver fundet på stort set hver eneste mark rundt omkring, i hvert fald nærheden af en by, ikke? Så altså umiddelbart vil jeg jo mene, at det er noget af det, som man med sindsro kunne lade amatørerne danne samlinger på og gøre os alle sammen klogere på, hvad der kan ligge i det af kulturhistorisk værdi. Fordi det er nok ikke noget, der er så mange museumsfolk, der har studeret. Og før det ligesom bliver mainstream, så tror jeg altså, vi står også ved at sige, at de der yngste typer af klædeplumper, det er i hvert fald ikke det, der er meningen med at sige, at klædeplumper er danfæ. Det er mere, fordi vi vil jo selvfølgelig gerne gøre opmærksom på, at de ældre. Ja, altså de middelalderne. Ja. Ja, det var rart at få den præcisering. Men der kan jo godt være store interesse, ligesom med mønter. Jeg forestiller mig i hvert fald, at der er store, interessante klædeplumper, også fra 1600-1700-tallet, som kan sige noget om særlig fine importsituationer. Og dem tror jeg, at dem kan jeg da sagtens se for mig, at kollegerne på middelalderen, renæssancen, ville opfatte som danfæ. Tak. Per? Jeg har et par spørgsmål, som jeg synes, man kan misforstå. Den meget fine indleveringsblanket. Man kan misforstå hvad? Hallo? 1, 2, ja. Den fine indleveringsblanket, vi så fra Bornholm for lidt siden. Der siger du, at det vil være nemmere med elektronisk pingpong at spørge Danefæ-sekretariatet. Nej, jeg sagde et lokalmuseet i første omgang. Det var lige den ting, jeg gerne vil have frem, fordi det kunne nemlig misforstås, det var som om, det var os, der skulle pingpong mere om, hvad der skulle være som Danefæ. Nej, det var ikke det, jeg mente. Nej. Det må I gerne, men vi vil hellere have I pingponger med lokalmuseet, tak, så det, fordi det er dem, der har den, hvad skal man sige, så daglige og umiddelbare kontakt, og som ved, hvad det er fundsted er for noget. Tak. Det er der ikke ret mange af os derinde, som for alvor påstår, vi ved. Nej. Men det var netop derfor, jeg spurgte det, for jeg var sikker på, at det var en misforståelse. Er der nogen forklaring på, hvorfor Danefæ-bussen på sidste tur havde en del fund med tilbage, som ikke blev erklæret Danefæ, som faktisk indgår i det, som du har forklaret her for lidt siden, som skulle være danefæ? Ja, men det kan godt være sager, der har været afgjort for måske et års tid siden, og sådan, hvor vi stadig deponerede småting. Men det er så småting, som ikke er danefæ, men det er noget, der er givet omhu for, og det er noget, som under alle omstændigheder forventes at indgå i Lokalmuseets samling. Det er ikke noget, vi forventer, at Lokalmuseet bliver tilbage til finderne.
For så vil I ikke give penge for det. Så har vi fået svar på det også. Den sidste ting, sidste år, der blev der nævnt, at det var en, der blev set på noget, der hed on-site foto. Og det er nogle af os, der så har været fortaler for at kunne tage billeder af fotet på det givende sted. Det nævnte de selv sidste år, at det var, fordi så var det... Det er fordi, det ser jeg som en sikkerhed for. Det er, hvordan så tingene ud, da den blev fundet. Og hvis man kan gøre det sammen med sin GPS eller et eller andet, så får man altså koblet koordinaterne og genstanden, så man ikke bagefter kan komme i tvivl om, hvad der var hvad, og hvad det var samlet hvad. Og det var det med on-site, som lå i det. Men der er sikkert mange variationer på, hvordan det kan gøres mere eller mindre smart og effektivt. Bare det, at den er gjort, kan sige sig ved en form for omhu, hvor man bagefter kan gå tilbage og sige, nå ja, men det, eller der mangler der det halve år, blev det af. Altså, det er det, der ligger. Okay, fordi vi regner med, at on-site billeder til enhver tid vil være en bedre dokumentation end billeder til senere i processen. Men man kan med fordel starte allerede der, hvis man er teknisk tæt på til. Tak. Skal vi tage et sidste spørgsmål, inden vi rejser en bryder? Ja. Jeg hedder Tom, og jeg er fra Odsherred. Jeg er lidt bekymret over, at man nedprioriterer jern så kraftigt, fordi at der er jo genstandstyper, som er meget, meget sjældne i Danmark. Vikingehjelm for eksempel. De vil blive pløjet i smadret ude på markerne, fordi de bliver liggende. De bliver nu igen gravet ned. Hvis du finder en vikingehjelm, så skal man ikke bekymre dig om det i jern. Tak for svaret. Okay. Det var, tak for klare spørgsmål og klare svar. Og vi går nu videre med nogle tilsvarende betragtninger, når det gælder middelalder og renæssance. Jeg vil godt lige for egen regning som middelalderarkæolog sige, at det her med klædeplumperne, som jo faktisk har udviklet sig rigtig, rigtig spændende. Og det er jo rigtigt, at som Peter siger, hvis der er noget stort og flot, så er både 1700- og 1800-tallet absolut velkommen, og 1600-tallet. Men der er nok så mange på det tidspunkt, så det kan være svært at fastholde, at det skulle være danefæ. Men når de ligger derude også, så er det også noget med, har jeg ladt mig fortælle en gang, at man i mølleriet brugte tekstiler til sække selvfølgelig, og at der ofte var tale om det sidste afklip fra rullen der, hvor plumpen sidder. Så det kan faktisk også fortælle noget på den måde, det der ligger derude på marken. Så I kunne da også lige se efter, om det ligner en mølle der, hvor I finder noget. Ja, så er det andet. Ja. Nu går jeg ud fra, at alle kan huske alt det, Peter sagde. Fordi det vil jeg bygge videre på, men for perioden middelalder og renæssance. Og når det er sagt, så en af de ting, som jeg synes, vi skal have med, det er, at danefæ i den karakter, som vi i dag kigger på fra middelalder og renæssance, det er et nyere fænomen, end det, at man kigger på detektorfund fra oldtiden. Og man kan sige, at middelaldersamlingen den kom lidt senere i gang med at erklære fund for danefæ, fordi man var simpelthen ikke forberedt på, at der kunne ligge så meget ude i landet, som reelt var fra den her periode. Og der var en meget stor del af det, som handlede om at gå på opdagelse i fundene, fordi de var nye, det var uventet. Og langt hen ad vejen, så manglede der også nogle af de kataloger og oversigter over genstanden, som vi er så vant til at kigge på fra oldtiden og fra vikingetiden, at der manglede simpelthen noget at gå efter. Så det har selvfølgelig også påvirket vores syn på, hvad det er, der kommer op af jorden. Men når det er sagt, så følger vi jo så de samme kriterier. Så hvis I husker alle de ting, som Peter nævnte, så vil jeg i det følgende her give nogle eksempler på de ting, som er erklæret for danefæ.
Og der er det klart, at noget af det, man kan starte med, det er, at selvfølgelig skattefund af ædelmetal, det vil blive erklæret for danefæ. Og det kan være både som i Bakkegårdsskatten, det kan være et fund med dragtsmykker og bestik fra 1600-årene, det bliver erklæret for danefæ. Men der kan også være tale om den enkeltstående sølvkande, som den til højre, hvor vi må sige, at det er også et yngre fænomen. Men det er en kande, hvor den er fra 1500-årene. Der er et årstal indgraveret i den, 1597. Og der kan man jo så komme tættere på. Der er ingen tvivl om, at den må have den karakter. Det er et stykke danefæ. Det er et fund af særlig karakter. Og så viste Peter også eksemplet her fra Sose Bugt, 1678. Det er lige på kanten af middelalder- og renaissancesamlingens skæringsdato, men alligevel så vil den blive erklæret for danefæ. Og det kommer så ind under fine fund, ja, skattefund, men fra et vådbund. Og så har vi Hørlykkeskatten, som vi også har set i formiddags, altså en 1600-tals skat. Det er ikke, fordi det er så meget ædelmetal i. Der er kobber, messing og tin. Men helheden er der, og den giver et indtryk af et samlet fund fra den her sene periode. Så noget, som vi er blevet meget mere opmærksom på her de senere år, det er, at der ved siden af de store sølvskatte, svenske krigsskattene og hvad vi ellers kender af sølv, så begynder der nu gradvist at dukke enkeltstående stykker op. I det her tilfælde enkelte stokke fra et stokkebælte. Og der har det vist sig, at der også er nogle af de her fund, som kommer ind, hvor det er ikke længere sølv, det er bronzer. Og der vil vi også erklære bronzerne for danefæ. De giver det der ekstra perspektiv på de store skattefund, giver os et indtryk af, hvad havde man i hverdagen. Og så er der så lige den lille sølvkrog der. Det er så et af de steder, hvor vi må sige, jamen hvad gør vi her? Vi er nødt til at finde ud af, hvor gammel tingene er. Og i nogle tilfælde kan det simpelthen ikke næsten lade sig gøre at finde ud af det, fordi der er nogle genstande, som bliver brugt over meget lang tid. Og det skal jeg vende tilbage til. Men altså, små ting, som svarer til det, der ligger i de store skatte, vil vi også tage. Men så er der så noget som det her. Vi ser ualmindelig mange spænder af forskellige art. Og nogle af dem kan selvfølgelig også godt være af fint metal, eller være fint gjorte. Men hvis det er spænder fra folkedansersko, eller det er moderne folkedragtsmykker, de vil ikke blive erklæret for danefæ. Så har vi bronzerne igen, altså de fint ornamenterede bronzer, de emaljeindlagte bronzer, dem vil vi erklære for danefæ. Og i det her tilfælde, der er der så det argument, det er den særlige ornamentik, men der er også det, at vi får et ekstra materiale til det, vi kender fra kirkerne. Vi ved, at der er kommet Limoges-emaljer til processionskors og krucifixer osv. til Danmark i middelalderen. Men det er straks mere usædvanligt, at der kommer sekulære, værtslige spænder op, at man har også haft det til hverdagsdragten. Så de vil blive erklæret for danefæ. Tilsvarende smykkerne. Altså de almene smykker, men vi vil nok højne dem og sige, jamen der skal være den særlige ornamentik, der skal være en særlig udførelse på tingene. Det er klart, at hvis de er af sølv, som spænderne nederst til højre, så er de danefæ, bronzerne, ja, vi vil erklære dem her, de her eksempler for danefæ. Den enkelte malmgryde, som Peter Wang sagde, en tilnærmelsesvis eller hel malmgryde, vil vi erklære for danefæ, tilsvarende også skeerne. Og nogle af dem her, som man kan se her, Skagen, jamen det er påfaldende, så mange skeer, der er tabt omkring Skagen. Det kan man undre sig lidt over. Hvorfor taber de skeer i Skagen og ikke andre steder? Men altså, de vil blive erklæret for danefæ, de hele middelalderlige eller renaissance skeer.
Sejlstamperne har vi været inde på. Der vil vi også erklære sejlstamperne af bronze, og i nogle tilfælde sejlstamperne af bly, vil vi også erklære for Danefæ. Men her er vi over i en problematik, som også Peter Wang var inde på, nemlig at det kan være problem at skelne dateringsmæssigt. Vi gør os store overvejelser, gør os store bestræbelser på at tidsbestemme sejlstamper, klædeplumper osv. I nogle tilfælde så er det klart, at de er af ældre dato. I andre tilfælde, så må vi sige, de er sandsynligvis yngre. Og jeg er ikke i tvivl om, at der i det materiale, hvis nogen vil interessere sig for f.eks. 1700-årenes tidligere 1800-årenes skriftkultur, at så kunne der være et materiale i det. Men vi erklærer det ikke for danefag på nuværende tidspunkt. Og det vil sige, at sådan nogle sejlstamper som de her, vil ikke blive erklæret for danefag. De er på mange måder de for unge. Og her kommer nogle eksempler på netop småtingene af bronze, som heller ikke vil blive erklæret for danefag. Fragmenterne af malmgryder, de små ringe, de små spændere, hvor man kan sige, at de er sandsynligvis af 1800-årene, men måske er der også nogen iblandt, der er ældre. Noget, som man i realiteten kunne sige, at det er små ting af bronze, det er bronzeskrot. Sådan nogen som det her også. Det hjælper ikke, at man siger, at den her saks, den halve saks, den er nok gammel, men den vil ikke blive erklæret for danefæ. Salmebogsbeslaget vil heller ikke. Og så er der nogle nye ting, som også kommer ind, som gør vores arbejde en smule vanskelig. Det er, at nogle af de ting, som i tidens løb er fundet fra oldtiden og middelalderen, de er faldet så meget i moderne smag, at man har lavet kopier. Og der må vi sige, at en af de genstande, der har lavet rigtig mange kopier af, det er Dagmarkorset. Men kopier af Dagmarkorset bliver ikke erklæret for danefag. Så de må altså vente til senere tider. Og så er der en ting, hvor jeg vil sige, det her. Altså selvfølgelig vil man nok kunne sige, at det nederste, det er nok heller ikke danefæ. Men det øverste, det kan man faktisk være lidt i tvivl om. Og jeg blev præsenteret for noget, der lignede på et besøg på Færøerne for efterhånden en del år siden, hvor jeg blev spurgt om, jamen den her skive, som vitterlig lignede en skivefibula, hvad er det? Vil I erklære den for danefæ? Og jeg blev nødt til at sige, det kan jeg ikke svare på lige her og nu. Giv mig lige et par timer til at tænke over det. Og heldigvis så kom jeg så ind på Rådhuset i Torshavn og blev enig med mig selv om, nej, det her det er ikke oldtid. Det er ikke middelalder. Det er ikke danefæ. Fordi det er nøglehulsbeslag. Og der må man sige, at noget af det, som jeg synes og som I sikkert også vil synes, det er, at det ville være så rart, hvis man kunne få et katalog fra et, flere, mange gørtlerfirmaer, så man fik at vide, hvad er det egentlig, I laver i gørtlervirksomhederne? Fordi det kan ikke være danefæ det hele, og der er sikkert røget utrolig mange et nøglehulsskilte og diverse andre ting ud. Og det er ikke sådan, at vi altid ved, hvor gammelt det er. Og som et eksempel på det, så kan man sige, at jamen, der er nogen, der måske er lidt skuffet over, at de ikke har fået danefæ godtgørelse. Og så bliver vi nødt til at sige, at der er måske nogen, der faktisk har fået mere, end de skulle have haft. Det her er et eksempel på en lille bog, som blev tolket som, ud fra ornamentikken, som sandsynligvis fra renæssancen. Og kunne det nu være en lille amulet? Så tvivlen kom den til gode, og i dag må vi sige nej. Den vil vi ikke erklære for danefag, fordi den er fra første halvdel af 1900-årene. Det er en lille bog, og når man lukker den op, så sidder der en lille ramme i, og så har man kunnet have et billede af sin kæreste, eller en hårlok, eller noget andet i. Så nu ved vi, hvad det er, og vi vil ikke erklære den for danefag. Og tilsvarende har vi sådan en her, Elmelunde Kirke. Sådan et kors, det virker utrolig besnærende. Er det nu med nitterne, nitterhullerne osv., er det nu ikke et kors fra middelalderen, vi bør erklære det for danefag, fordi der har sikkert været fastnittet en Kristusfigur på det her kors.
Og ja, det troede vi på, og så må vi revidere vores opfattelse efterfølgende. Det er et Volta-kors. Og et Volta-kors, det er en rigtig god ting at have. Der har man altså et kors af bronze, og man har et zinkkors tilsvarende, og så imellem dem, der har man et stykke stof, og det skal være vædet med noget, gerne eddike eller noget lignende. Og så giver det en utrolig helbredende kraft for den, der bærer korset. Og som man kan se, det er sandsynligvis et kors af professor Heskjær. Så det er også moderne, og det vil vi ikke erklære for danefæ. Så var vi kort inde på by og emblemer og plumper. Ja, plumperne vil vi erklære for danefæ. Det kan være vanskeligt at datere dem. Den nederste her til højre, jamen den er middelalderlig eller tidlig renaissance, 1500-årene, den vil blive erklæret for danefæ. Ingen tvivl om det. Men der er nogle plumper, hvor man kan være i tvivl. Hvor gamle er de? Kan de bestemmes? Og i det omfang, vi mener, de er gamle, vi kan se det ud fra motiverne osv., så vil vi erklære dem for danefæ. I andre tilfælde, nej, så bliver de ikke erklæret for danefæ, men dermed ikke sagt, at der ikke ligger et potentiale i materialet. Og så tog jeg den anden med her, som er lidt interessant, fordi der efterhånden er kommet nogle stykker af dem i Danmark, som man kan se, der er en indskrift på dem, og den kan være mere eller mindre tydelig. Skam få den, der tænker ilde derom. Det er den engelske hosebåndsorden, der refereres til her, og det vil også blive erklæret for danefæ. Pavebuller vil blive erklæret for danefæ. De siger også lidt om, hvor mange breve, der er gået fra, eller dokumenter, der er gået fra pavestolen til Danmark, og der kommer efterhånden nogle flere. De her blyamuletter vil blive erklæret for danefæ. Som man kan se på den nederste i hjørnet der, den er ikke pakket ud. Og jeg skulle hilse fra Lisbeth Imer og sige, at de må ikke pakkes ud. Man må konstatere, at de er der, og så vil de blive pakket ud af en konservator. Nu er de her meget firkantede små pakker. Der er inden for den sidste måned, der har der været flere sager, hvor der er små ruller af bly på sådan cirka 2 centimeter i længden. Dem kan vi ikke svare på endnu. Vi har ikke fået blyrullerne kigget godt nok igennem. Men der er så mange, at man kan spekulere på, om det reelt er en anden form for amulet. Men det vil så vise sig. De her blygenstande, ukurante blygenstande, de vil ikke blive erklæret for danefæ. Hjernet, svær, ja. De store bisler, hvis man for eksempel fandt dem i en mose som her fra 1600-årene, vil man erklære for danefæ. Men ikke det ukurante jern. Hesteskoen for eksempel, den halve hestesko. Og så har vi sten. Jo, sten i det omfang, at man konstaterer runer på dem, eller som til højre, at man ser, at det her det er faktisk en udskåren kvader, som har siddet i en eller anden middelalderlig kirke. Den vil blive erklæret for danefæ. Og som Peter Wang også viste, jamen ler, sten og ben. Forskellige typer af hele genstanden fra middelalderen af den her karakter vil blive erklæret for danefæ, men ikke det enkeltstående stentøjsskår. Og så vil jeg lige slutte af med, at jamen selvfølgelig, vi kan ikke svare på det hele, og i nogle tilfælde kan vi ikke svare på afstand eller ud fra et billede. Så derfor er man i tvivl, jamen så spørg, ligesom Jens Christian også sagde, spørg, send et foto. Det er ikke nødvendigvis sådan, at vi kan sige ja eller nej ud fra et foto, men så må vi rekvirere genstanden ind. Og så må man ikke blive skuffet, hvis det så skulle vise sig, at nej, det er måske en genstand fra 1800-årene, så den bliver ikke erklæret for danefæ. Tak skal I have. Ja, jeg har bare ikke nogen. Jo, her. Er der nogen spørgsmål? Er der nogen, der har nogle spørgsmål?
Det er lysende klart. Spørgsmålene kommer senere. Ja, så vil jeg minde jer om, at der finder jo meget sted, også efter den kop kaffe og den kage, vi skal have nu. Så jeg vil starte med at lige orientere om, hvad der sker efter kaffen kl. 15.30. Der er tre samlingspunkter i spil, og jeg ved, I har fordelt jer. Så der er nummer 1, og nummer 2 og nummer 3. Der skulle gerne være vejvisere, både levende og skrevne vejvisere, som kan vise jer vej. Nummer 1-3 hedder de disse steder. Det er lokalerne U9, hvor der er sat skilte op. Det er festsalen, det er her.